Det er en skovfugl, den elsker at gå under træerne. Her kan den komme ud og gøre det. Den kan søge føde, den kan alt. Den kan støvbade, og den kan finde skygge for rovfugle, og det synes jeg, det er godt. Jeg har det godt med det, jeg går og laver, og det er det vigtigste. Altså, at du er tilfreds i din arbejdsdag, og du synes, at det er sjovt. Du kan godt være 13 gange imellem, men det er godt. I det store hele synes jeg, det er godt. Bent Erik Jensen tæller æg. 10.893. Der er mange, og de er økologiske. Sammen med hustruen Hanne og 4-5 medarbejdere driver han ved Guldborg på Lolland en af landets største økologiske ægproduktioner. De overtog Nymandsgård i 1995, og siden 1997 har den været drevet efter økologiregler. Ved siden af ægproduktionen er Bent Erik Jensen også kyllingeopdrætter og frugtavler, og det er ikke nogen tilfældighed. Det vender vi tilbage til senere. For vi starter med den æglæggende høne. Dem er der 24.000 af på Nymandsgård. Nu er vi inde i den, vi kalder stald 3. Og der går 2.200 høner herinde i den. Og det, du ser hernede, det er deres gulvareal, hvor der er mulighed for sandbad. Vi starter altid sådan et hold høns med at lægge noget grus ind, de kan gå i, hvor de kan pille nogle småsten i. Og så starter de op på det. Heroppe, der ser vi det, vi kalder slattet, hvor der er foderrender og hvor der er vand. Deroppe bagved med de røde gardiner foran, der har vi redderne. Redderne, der ligger en gummimotte i bunden af redden, og den gummimotte, den er en lille smule skrå ud af, så når hønen lægger ægget, så triller det ud og ligger på et bånd lige uden for redden. Det bånd kan så køre ud i pakkerummet og aflevere æggene ud til pakkemaskinen. Men det, du skal lægge mærke til, når du kommer ind i sådan en stald som den her, det du skal gå og lytte efter, allerede når du kommer ind i stallen. Det er det, jeg kalder, det er den musik, du kan høre her. Du kan høre, at hønsene går og kommunikerer sammen, de går og snakker. Der er en god lyd i det. Hvorimod, at hvis de hakker hinanden, så kan man høre de her skrig, der kommer fra det, når det er. Det her, det er en hønseflok, hvor der er god harmoni i, hvor de har det godt. Nu kan du se æggene komme ud inden for stallen. De kommer til pakkeriet, som de er her, som du ser dem her. Og der bliver de så sorteret en gang til, så hvis der er nogen, som vi ikke sorterer fra, så gør de det på pakkeriet. Der bliver de gennemlyst og kigget på, og man tager knækæg fra. Man har faktisk på ægget en lille hammer, der slår en hel masse gange, og så kan man simpelthen høre på lyden, om ægget er knækket. Så det sker på pakkeriet. Der er faktisk bare en streg i æggeskallen her. Det er ligesom, det danner et Y. Men det er helt sikkert et knækæg. Det er noget forskelligt, hvor mange æg, der knækker. Det er sådan, at når en høne er ung, så lægger den mindre æg, hvor der er en rigtig tyk og god skal på. Og efterhånden, som hønen bliver ældre, så lægger den større æg, og så bliver den mere tyndskallet i det. Som du ser her, så kan du se forskellen på det. Det æg her, det vejer nok omkring 60 gram, hvor det andet her vejer 80-90 gram. Produktionen af konsumæg i Danmark er indrettet til hjemmemarkedet, hvor forbrugere hidtil har været meget trofaste over for danske kvalitetsæg. De sælges i fire typer: buræg, økoæg, skrabeæg og æg fra fritgående høns. Økoæg er i dag den næstmest solgte type, men har dog fortsat kun en sjettedel af markedet, hvor næsten to tredjedele af alle æg er buræg.
Prisen for økoæg er ikke fulgt med det stigende salg, og konkurrence fra svenske økoæg, der produceres billigere efter andre regler, presser også de danske ægproducenter. Vi bliver presset meget i øjeblikket af, at kæderne kører kampagner, konkurrence på æg. Økologiske æg er blevet en slagvare. Når æg bliver en slagvare, så betyder det, at prisen for producenten bliver sat med. De, der sælger vores æg, mener, at vi skal være med og betale for det. Så der er et pres på priserne, og det mener jeg bestemt ikke, det bør være vores problem. Vi vil selvfølgelig gerne være med i noget konkurrence, men jeg synes, hvis de vil konkurrere, så kan de gøre det for deres egen penge. Økologisk ægproduktion handler om at tilgodese hønsernes naturlige adfærd og behov. De danske økologiregler er skrappere end i andre EU-lande og stiller blandt andet krav om, at økohønsene skal have adgang til grovfoder. De må heller ikke trimmes i næbet, og de skal have lov til at skrabe i jorden og søge føde i det fri. Når vi når omkring ved middagstid, så er 90% af dem, de har lagt deres æg. Og da vi ved det, så gør vi normalvis det, at når vi når til omkring ved 11-tiden om formiddagen, så lukker vi op, så de har mulighed for at komme ud. Så medmindre det er ekstremt dårligt vejr, så er den økologiske øne ude hele året. De er udsat for mange ting, som en burhøne ikke er udsat for ude i naturen. Med hensyn til kolibakterier og det, de kan samle op og kan pådrage sig nogle sygdomme derude. Så det er bestemt, det er et hårdt liv at være økologisk høne. En høne, der går ind i et bur, hvor der går fire høns i et bur, har ikke de samme, der er ikke de samme risikoer for dem, for at de påfører sig nogle sygdomme. Det har de ikke. Men altså, det er ikke, fordi det er noget kæmpe problem med de økologiske høns. De bliver efterhånden rigtig gode og stærke. Høns skal lide at være i skyggen under træer. Det er derfor ikke tilfældigt, at Bent Erik Jensen også driver en frugtplantage på 24 hektar. Høns og frugttræer er på mange måder en god kombination, selvom den økologiske frugtavl ikke altid går lige godt. Frugttræerne var her, da jeg kom, og så lukkede jeg hønsene ud i det, så det startede lidt den anden vej rundt. Men så lang tid jeg drev det konventionelt, kunne jeg jo sprøjte for det. Det kan jeg ikke mere. Nu er der nogle år, hvor det giver fornuftige, andre år, hvor det er noget rigtig skidt. Og det har meget med publikationen af insekter, hvor mange der er, og vejret og sådan nogle ting. For mig er det billede af nogle dyr, der har det godt, som trives i det miljø, de er i, og som er i deres, hvad jeg vil sige, det mest naturlige del af det, som de kan have det. Altså, det er en skovfugl, den elsker at gå under træerne. Her kan den komme ud og gøre det. Den kan søge føde, den kan alt. Den kan støvbade, og den kan finde skygge for rovfugle, og det synes jeg, det er godt. Hvis man går ned igennem sådan en frugttræsrejse, så vil du næsten aldrig se en høne befinde sig ude i det fri del af den. De går ind i rækkerne, for det første, hvor der er fræse, hvor der er åbent, og for det andet, hvor de kommer ind under træerne, hvor der er skygger, hvor de føler sig sikre for rovdyr. Det er meget, meget sjældent, man ser dem ude på åbne arealer. Så de vil søge ind under, og det vil man se, hvis man kigger ned igennem sådan en række, så vil man se, at de går langs med trærækken i begge sider dernede af. Her sidder vi ved et cirka 5 år gammelt pæretræ. Og hvis du ser hernede, der kan du se sådan ligesom en rund fordybning. Det er sådan et typisk hul, som en høne laver, når den graver. Du kan se her, der er skravet næsten helt ind til træet. Og der søger den altså rundt i første omgang, om den kan finde insekter. Og det er det, der er det gode ved hønsene, når de arbejder herude i frugtplantagen. Det er jo, at de insekter, som overvintrer hernede i jorden, og så når de så kommer op, enten kravler eller kan flyve op i træet, der er hønen simpelthen i stand til at få fat i de insekter i den proces, hvor de går fra jorden og op i træet, hvor de gør skade.
Og lige stand den modsatte vej, når de så skal tilbage fra træet og ned i jorden, så kan hønen også få fat i dem. Og der er det altså, vi har god glæde af hønsene herude i plantagen. Og ydermere altså ud over det med insekterne, så har de altså også med til at bekæmpe ukrudten herude. Altså simpelthen, de spiser meget græs og ukrudt herude. Og det, de ikke spiser, bare det, de krasser i jorden, som de gør, det gør, at ukrudtet har svært ved at holde fast. Vi hjælper dem selvfølgelig, når vi fræser hernede, men det er helt sikkert, det er godt at have dem. Virkningen aftager selvfølgelig med afstanden fra huset. Tæt ved huset er der meget større aktivitet, end der er længere væk. Men de bliver bedre og bedre til at gå længere ud efterhånden, så de bliver lidt ældre og mere vant til det. Her går vi imellem nogle discovery. Det er det første sommeræble, vi har. Frugtplantagen rummer både æbler, pærer og sødkirsebær, der sælges som spisefrugt og æblemost. Saften produceres på et mobil mosteri, som Bent Erik Jensen har anskaffet sig sammen med andre økologiske æbleproducenter. Det kunne nemlig ikke betale sig at sælge de ringeste æbler til for eksempel juiceproduktion. Systemet er, at vi har vores æbler i 300 kilos kasser, og dem kan vi på det her tippe op, sådan så æblerne ruller ned her. Der er vi i stand til at se hen over æblerne, om der er dårlige æbler, så vi kan tage dem fra. Så ryger de ned i det kar, I kan se her, hvor de bliver vasket. Og så er der en elevator, som kører æblerne op, hvor de så falder ned i en snitter og bliver revet i stykker. Man skal endelig ikke tro, at det skal være æblegrød, for det så kan man ikke presse saften ud af. Det skal være små æblestykker, og de bliver så, når de er lavet her, så bliver de pumpet over i det, vi kan se her, som er vores presser. Det er hydropresser, altså vand. Det er sådan, at indvendigt her, der sidder en gummiballon. Uden på den sætter vi et net af stål, og imellem de to dele bliver der sat et klæde, som forhindrer æblestykkerne i at blive presset ud imellem. Når vi så har fyldt dem op, så lægger vi låg på beholderen, og så sætter vi vandtryk på her. Det er ganske almindeligt vandværkstryk, vi sætter på. Og så vil man se, at saften simpelthen vælter ud af de her og ned i nogle kar, som vi har stående omme bagved. Så pumper vi æblemosten igennem varmeveksleren her. Det er simpelthen et gasfyr, der varmer noget vand op, og i den modsatte kreds har vi æblerne igennem. Det bliver varmet op til 80 grader. Så kommer det herover i et tappekar, og der tager man simpelthen en flaske og sætter under sådan. Og så bliver flasken fyldt. Når vi har tappet flasken, så kommer den ind på det bånd her, ruller igennem vores etiketteringsmaskine. Så kører vi det over på vores lager, som vi har stående herover, og der står det over indtil, at vores kunder ringer til og bestiller, og så leverer vi til dem. Her kan du se nogle blomster, som ikke er bestøvet, som de er ved at falde af nu. Altså de æbler, som bliver siddende nu i første omgang, det er sådan nogle som dem, du kan se her. Dem her. Det er dem, som bliver siddende, der sidder rundt omkring. Læg mærke til også, de er meget forskellige i størrelsen. Det er fordi, vi har haft en utrolig lang blomstring i år, på grund af det rigtig, rigtig dårlige vejr. Så det bliver måske noget med at plukke flere gange, for det, at de vil modne meget uens med den størrelsesforskel, der er på dem. Så har også været insekter i det æble der, så det vil sådan set aldrig blive sådan noget alligevel. Det vil blive ødelagt. Det er typisk æblevipsen, der har lavet det. Æblevipsen stikker i blomsteren, i centerblomsten, i klasen af blomster. Og så vandrer den her lille larve så rundt fra æble til æble. Det er noget, man sagtens kan gøre noget ved. Bare ikke i Danmark. Der findes et middel, der hedder kvasja, som er et planteudtræk, udtræk af en træsort, kvasja. Og det kan de altså ikke lide. Men det må vi ikke bruge i Danmark. Det må kun bruges i resten af Europa. Det er nogle af de ulemper, vi har ved det. Ved vores frugtavl. Det er samtidig svært at konkurrere, fordi at frugten bliver importeret fra resten af Europa til Danmark, den økologiske frugt. Så bliver den pakket om i Danmark og forsynet med det røde ø-mærke. Og det er så svært for os, når vi ikke har ens konkurrencevilkår at hamle op med det. Vilkårene
er stort set sådan, så det du kan sprøjte med i Danmark, det er med svovl mod svampesygdomme. Og så har du Dipel, som er et middel mod sådan nogen som dem her. Men det virker først, når temperaturen er op på et sted mellem 15 og 17 grader. Og de her angreb, de foregår allerede i blomstringen, hvor temperaturen har ligget meget lavere, så reelt har vi ikke nogen muligheder for at bekæmpe det med det, vi må bruge i Danmark. Der findes altså økologiske midler, som er godkendt i resten af Europa, bare ikke i Danmark. Og det, der er vores store ulempe, det er, at det koster cirka 1 million per middel at få det godkendt i Danmark. Og fordi der er 10-15 økologiske frugtavlere i Danmark, der vil bruge det, der er jo ingen firma, der vil smide så mange penge i sådan en godkendelse. Så reelt står vi uden nogen midler. Hvordan er det at være økologisk frugtavler på de betingelser? Ja, en gang imellem, så skal man være meget, meget hård i troen, når man kommer ud for sådan noget som det her, med sådan nogle angreb her. Mange gange må man bare se, at noget af høsten går til, og du kan ikke gøre noget ved det. Hvordan er det? Jamen, det kan være frustrerende, men sådan er det altså bare, som det er. Det er specielt frustrerende, fordi at vi ved, at der findes midler, som kan gøre det, og som er økologiske, og som er godkendt i resten af Europa. Ja, i øjeblikket der går vi i vores økologiske sødkirsebær. Sødkirsebær er det, jeg vil kalde en højværdiafgrøde. Det er sådan, at hvis det lykkes, og de år det lykkes, at få hængt kirsebær på dem her, så er det altså... Så kan vi sige omsætningsmæssigt, der vil vi kunne omsætte for det samme på de 2 hektar med sødkirsebær, som vi kan med 20 med æbler. Altså det er virkelig en højværdiafgrøde, så det, den passer vi godt på. Her der ser vi et tydeligt billede på den meget spredte blomstring. Se størrelsesforskellen på bærene her, og lige stand her indenunder, og dem, hvor blomsterklasserne har siddet lidt inde i skyggen, der sidder så nogle meget, meget, meget små bær inde. De skal så nok blive så noget, men det bliver noget, der skal plukkes af flere gange. Vi står nede ved nogle af vores bier. Vi har 15 bifamilier, som vi bruger rundt til bestøvning her. Men der er noget torden og noget varme i luften, så de har allerede markeret hen ved, at vi skal ikke komme meget tættere på. Men det er ikke til at undvære, når man har frugt, og i år har vi ikke fået noget ud af dem. Det var simpelthen så koldt og vådt, da træerne blomstrede, så det er ikke bierne, der har hjulpet os med det frugt, der er på. Det tredje ben i produktionen på Nymandsgård er kyllinger til æglægning. De opdrættes på en nærliggende ejendom. Det her det er hele styrtavlen til vores opdræt, hvor der er alarmer på. Der er temperaturstyring, og der er fugtstyring. Så komplet, hvordan vi styrer hele vores opdrætsstald, det kan du gøre her. Det, jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil tænde lyset ind hos de mindste af kyllingerne. Normaltvis foregår det automatisk, men nu prøver vi lige at tænde det, så vi kan se, hvordan det ser ud. Der produceres årligt 75.000 af kyllinger til fornyelse af gårdens egen besætning, samt hos 2 andre ægproducenter i Jylland. Kyllingerne holdes i mørke, indtil de vækkes ved middagstid. Den lange morgensøvn skal forhindre, at de vokser for hurtigt. Når lyset er tændt eller dagslyset slipper ind, går kyllingerne nemlig helt naturligt i gang med at spise, og de stopper ikke før mørket falder på igen. I øjeblikket der har de kun 9 timers dag. Resten af tiden sover de, og da de går udenfor, så er man jo nødt til at sige, hvornår går solen ned. Og så står de op efter, hvornår solen går ned, så de får de 9 timer ud for det. Så det vil sige, at normalt så står dine kyllinger op sådan godt middag? Ja, de står op i øjeblikket, så står de op mellem 1 og halv 2. Så det vi har gjort nu, det er, at vi har gået ind og har vækket dem, for at I kunne få lov at se, hvordan de havde det. Man kører et lysprogram på dem, for at de får den mængde foder, der er nødvendig, for de når den kropsvægt, de skal have, når de er kønsmodne. Og det kan man kun styre ved, at de kun har en bestemt daglængde. Det er jo lige modsat med, som I siger, med slagterkyllingerne. Dem lader man spise så meget som overhovedet muligt, og man vil helst have dem så meget lys som overhovedet muligt, for de kan spise så meget. Vi er ikke interesseret i den tilvækst på samme måde. Vi vil helst have en styret tilvækst, så de når den ideelle vægt på det rigtige tidspunkt. Det er en Scandlabel slagterkylling, den store, og den anden, det er en hane.
Og den anden her, det er en Lohmann Hvid hane. De er lige gamle. 5 uger gamle. Og der kan man altså se forskellen i tilvæksten på dem. Så den ene, den er lavet til at blive slagtet. Det er den, du har, den store. Og den anden er æglæggertypen. Ja. Så det er faktisk forskellen på dem. Og nu jeg kommer og skal ind til dyrene, uanset om det er til kyllingerne eller til de voksne høns, så banker man lige på døren, inden man åbner den. Fordi hvis du bare kommer hen og åbner døren, så bliver de simpelthen forskrækket. Så det er simpelthen bare at så åbne den langsomt. Og så står de lige inden for døren og kigger op på dig nu. Igen se, hvor vanske de er til, at der er mennesker i nærheden af dem. Ikke? Altså, de hopper op, de løber ikke deres vej. Altså, vi kan sagtens gøre dem for skrække, men de er vanske, der er mennesker her, og de er ikke særlig bange. De er 12 uger gamle nu, og skal flyttes omkring en måneds tid. Skal de flyttes. Det at sprede sin produktion på mange forskellige ting har jo altid været godt, at du har flere ben at stå på, og det er jo det, vi har prøvet på at bygge det her på, at vi har vores frugtproduktion, vi har en æblemostproduktion, vi laver kyllinger og vi laver æg, så vi mener, vi har prøvet på at sprede det lidt ud. Det skulle være pokkers, om det hele gik galt på én gang. Jeg har ikke besluttet, hvor lang tid jeg vil være landmand endnu. Så lang tid jeg synes, det er sjovt, og det er noget, der er til at stå op til om morgenen, så fortsætter jeg. Jeg runder nok snart et skarpt hjørne, men vi må se, hvor lang tid det bliver. Jeg har ikke nogen børn, som skal ind og oversætte det her, så på et eller andet tidspunkt, hvor jeg ser, om jeg kan afhente det.